får lige til start med min studierapport og et kompendium, som vi skal bruge senere. Og jeg går bare i gang. I AT der har jeg arbejdet med fagene matematik og historie under det overordnede emne mad og mennesker. Og jeg har opstillet den følgende overordnede problemformulering: hvilken rolle spiller mad for den amerikanske hærs effektivitet under Vietnamkrigen? Og jeg er nået frem til følgende konklusion, at mad spiller en væsentlig rolle i forbindelse med Vietnamkrigen. Det spiller en rolle, at den amerikanske hær fik nok mad, og at de fik den rigtige mad. Og så at USA forsøgte at optimere madforsyningen til Vietnam, det hentyder også til, at mad spiller en væsentlig rolle i forbindelse med Vietnamkrigen. For at nå frem til den konklusion, så måtte jeg først undersøge, hvordan mad er blevet anvendt i militære sammenhænge. Og jeg har tilladt mig at kategorisere mad under logistik. Så hvis I bladrer i kompendiet, er der en figur, som illustrerer forskellige elementer af krig. Og jeg har anvendt figuren til at fastgøre mit fokusområde for opgaven, det mindre glamourøse element af krig, logistik. Og jeg fandt ud af, at logistik herunder mad, det er et centralt og vigtigt element af krig. Men i forbindelse med Vietnamkrigen, så blev det ikke altid betragtet som det her centrale element af krig. Og det kan vi tale om i samtalen, hvor jeg kan give nogle eksempler på netop det. Jeg vil fortsætte besvarelsen af delspørgsmålene i forbindelse med de analyser, jeg har lavet, og jeg vil samtidig redegøre for de metoder, jeg har anvendt. I historie der har jeg anvendt den kildekritiske metode på samtidige kilder, på primære kilder. Og det er hovedsageligt private breve fra udstationerede soldater, Gary Cannon og Paul O'Connell, som begge sender breve hjem til deres kære i USA. Jeg vil gerne fremhæve O'Connells hensigt med at udgive de her breve, og den er, at han vil informere unge amerikanere om, hvad det vil sige at være udstationeret. Og jeg mener, at det giver kilden troværdighed, da han nødvendigvis må forsøge at skildre sin oplevelse af Vietnamkrigen så virkelighedsnær som muligt. En anden ting, jeg fremhæver, det er, at de to soldaters oplevelse af Vietnamkrigen, de stemmer overens. Og det mener jeg, det giver anledning til, at jeg kan sige noget generelt om soldater og hvordan de havde det i Vietnamkrigen. Og det er det, som jeg gerne vil forsøge at besvare i mit andet delspørgsmål. Altså sige noget generelt om den generelle soldat i Vietnamkrigen, og hvordan at han blev påvirket af maden, der var tilgængelig for ham. Brevene de er selvudgivet, og de er på vietlet.org. Og jeg vil fremhæve nogle citater fra en analyse nu, der tydeliggør, at de udstationeredes humør og moral blev påvirket af maden, der var tilgængelig for dem. Så hvis I bladrer i kompendiet, så skriver Cannon den 22. maj 1969, han skriver om et andet kompagni end det, han er i. The mess hall up there has 1000% better food. Og mess hall er et slags cafeteria. Citatet under, der skriver han fra en anden base, den 6. juni 1969. There is not a mess hall yet, so we will be eating C's for a while. Og C's det er en reference til C-rations, som var færdiglavede retter på dåse, som ikke var vildt populære. Man fornemmer tydeligt i Cannons breve, at han ikke er tilfreds med maden, og at han ønsker, at de kunne få noget bedre mad. Egentlig. Hvis I bladrer 2 sider i kompendiet på side 4, så skriver Paul O'Connell den 20. oktober 1968 hjem til sin familie: The food ain't been too bad, but the only thing is the supplies are hard to come by, so there is only 2 meals a day. For det første så siger citatet, at logistikken ikke har været i orden i Vietnam. Det har ikke været muligt at få maden frem ud til soldaterne i felten. Og for det andet så siger det, at soldaterne de har manglet mad, og de måske har sultet en dag. Den 3. november der anmoder O'Connell sine forældre om en pakke og giver dem instruktioner på, hvad den skal indeholde. Do you think you could send me a package of goodies as I really starve over here? I like some Oreos, vanilla waffles og så videre. Han sulter til synen, og vil gerne have til sådan noget mad. Generelt i de breve, jeg har læst, så er soldaterne de er ikke tilfredse med maden, de får. Og der er også, deres humør har heller ikke været lige højt altid. Der er flere tidspunkter, hvor O'Connell han skriver til sin far, om han vil sende alkohol. Og jeg betragter det som tydelige indikationer på, at deres humør ikke har været højt, og at de har anvendt mad som et middel til at komme i bedre humør og til at højne deres moral. Altså. Ja. Jeg fortsætter til spørgsmål 3, hvor jeg har arbejdet med teori om Nancys kvadratisk model. Jeg har ikke selv opstillet modellen, det har Frederick William Nancys i 1916. Materialet, jeg har anvendt til teori om Nancys kvadratisk model, er fra diverse artikler, videnskabelige artikler om modellen, specielt som Clausens Klebo-formler. Jeg har erfaret, at det er nemt at opstille en matematisk model, og så påstå, at den er sand.
Men for at kunne arbejde med den, så måtte jeg derfor validere den. Og det er så den hypotetisk-deduktive metode, jeg har anvendt til det. Og jeg har anvendt et program, der hedder Modello, som løser differentialligninger numerisk, ikke eksakt, men numerisk. Og det har været muligt at simulere et slag. Simuleringen kan I se i kompendiet på side 6. Og den kan vi tale om i samtalen, hvis I ønsker det. I hvert fald så fandt jeg ud af, at jeg kunne anvende modellen, at den virker. Hvis I bladrer endnu en gang, så kan I se, at jeg har udgivet et udtryk fra modellen, som viser sammenhængen mellem to operative enheder til enhver tid. Jeg vil ikke gennemgå udledningen, men jeg vil fremhæve, at initialstyrken optræder kvadratisk. Og det vil sige, at kvantitet det får en væsentlig større betydning end kvalitet. Og det er interessant, hvis vi forestiller os, at vi sender en stor mængde mad til en deling i felten, så er det kun ødelæggelsesintensiteten, som maden vil påvirke, og ikke initialstyrken. Og det vil sige, at mad det ikke har den store effekt på kampevnen. Så kan man spørge, hvad der er vigtigst, om det er mere mad eller flere soldater. Og umiddelbart så siger modellen, at det er flere soldater, der får det lagtigt. Men hvis man forestiller sig, at man sender flere soldater, og de skal dele som en sammenhængende mad, så får soldaterne jo mindre mad. Så der er en anden grænse for, hvor mange soldater man kan sende. Der er en grænseværdi, kan man sige. Og den har jeg naturligvis ikke udregnet, for jeg har ikke noget data. Jeg har ikke anvendt modellen på den måde, men jeg kan stadigvæk sige noget generelt om krig. En anden ting, jeg har erfaret, det var, at Atlantis kvadratiske model, der er en masse begrænsninger for den, og dem kan vi tale om i samtalen, hvis I ønsker det. Det fjerde delspørgsmål, det synes jeg var lidt omfattende, hvis jeg skulle redegøre for, hvordan USA de skulle have gjort det bedre med hensyn til madforsyningen. Og hvis det havde været simpelt, så havde de måske selv gjort det. Men jeg begyndte med at finde nogle konkrete eksempler fra en historisk fremstilling, en artikel af Joel D. Myerson fra en bog, der hedder Feeding Wars. I kan se citatet her, men jeg vil ikke fremhæve det. USA de havde et af problemerne, de havde, det var at klargøre havne i Vietnam til at modtage tropper og materiel hurtigere end fjenden. Et andet problem det var, at vejene de ikke var i stand til at håndtere kampvogne og andre tunge køretøjer. Og generelt, når USA de skulle anlægge havne og baser, og de skulle vedligeholde kommunikationsforbindelser og infrastrukturen, så kostede det mange penge, og det var selvfølgelig også et problem. Og ud fra den information, så har jeg forsøgt at opstille et standard lineært programmeringsproblem, og jeg har forsøgt at løse det med en metode, der hedder simplex-metoden. Den kan I se, hvis I bladrer 2 sider. Jeg vil ikke gennemgå løsningen, men jeg vil gerne lige forklare problemet, som er, at amerikanske soldater i felten, deres kampevne skal optimeres ved, at et køretøj det skal læsses med en kombination af C-rations og fried chicken, altså kylling, som jeg antager giver en bedre kampevne. Og bilen den må ikke veje for meget, fordi det kan vejen ikke holde til. Det må ikke tage for lang tid at læse den, fordi så bliver havnen den bliver overlæsset. Og desuden så er der en grænse for, hvor meget det må koste. Ja, og løsningen, som jeg kom frem til, den er uinteressant, men det er meget spændende, hvordan jeg har opstillet et matematisk problem ud fra en historisk fremstilling, som bygger på historiske kilder. Ja, så vil jeg til sidst lige kort opsummere, hvordan fagene de har bidraget til besvarelsen af problemformuleringen. Matematik og Atlantis' kvadratiske model, den anvender jeg til at vurdere, om mad har en effekt på en hærs kampevne. Og det kunne jeg sige, at det har den. Så anvendte jeg simplex-metoden til at undersøge, om man så kan optimere denne effekt. Og den kildekritiske metode, ja, det var selvfølgelig for at kunne få et indblik i soldaternes dagligdag og deres humør i Vietnam. Men jeg vil gerne fremhæve den samfundsvidenskabelige metode, som jeg anvendte i sammenhæng, da jeg validerede den Atlantis kvadratiske model. Og det mener jeg sammenkoblet i 2 fag meget konkret. Jeg anvendte tabstal. Jeg fandt tabstal i en tabel, der hedder Landing Force Casualties. Det er så et slag fra 2. verdenskrig i Iwo Jima. Men det er sådan set lige meget. Men jeg anvendte den information fra tabellen i Modellos til at opstille den matematiske model, Atlantis kvadratiske model. Ja, det er en tydelig sammenkobling i det. Og det samme gælder med det lineære programmeringsproblem. Det var også historiske kilder, som jeg anvendte til at opstille det matematiske problem. Og jeg har i tidligere AT-forløb, vil jeg sidst lige sige, at har erfaret, at de her metoder og de her fag, de fungerer godt sammen, specielt i AT6 og AT7, som man kan se i min studierapport. Ja, og i forhold til min problemstilling, så var metoderne anvendelige, da det hjalp med at besvare
hvilken rolle mad spillede i forbindelse med Vietnamkrigen.